tid. Og Madsen ikke død, hvad? Nå, der er sådan lidt antiklimatisk. Jo. Jeg kan godt lige tjekke. Ej, han lever stadig. Din arm er fucked, jeg sætter sådan en kæde på. Og bandager. Jeg blev også lidt grå, kan jeg se nu. Kæften. Jeg føler lidt, at jeg brugte markant flere bandager på hovedet. Ja. Tjekker lige puls. Har puls. Ja, ja, han har puls stadigvæk. Du lapper bare videre. Kan du sy dig selv, eller har du styr på sten? Nå, din arm er 100% lappet nu. Ja, jeg syr den i. Jeg piller tourniquet af. Og 3-2 her, 2-8, skift. Der er ikke blevet indført noget nyt i forhold til at tjekke, om folk de var sponsor. Bare tjekke om sponsor. Må jeg tage ham? Ja, 3-2, jeg kan ikke fuck the fuck, jeg er kun i både. Løv, jeg tager lige Madsen. Ja, det ved jeg ikke. Så ligger han ved siden af Sten, som er oppe på. Jeg kigger lige ind i A-settingsen i 2 sekunder. Sten har stadig puls, han skal bruge mere blod. Ja, men jeg kommer nu. Jeg ligger bare lige Madsen ved siden af, så jeg kan holde øje med dem begge to. Kommer han både mere? Eller et eller andet? Jeg synes, jeg kan høre noget. Og jeg kan sgu da bare skyde blod ud, vi er jo genforsyningen, mand. Jeg kan også høre et eller andet, han er fuldstændig rettig. Det kommer inden for land. Nej, jeg har lige meldt en russomark, løve. Ah, så er det den, vi gør. Jeg kan ikke bypass på det lort her, det var da ekstremt lige sammen. Det er simpelthen den retning, jeg skal løbe i, hvis jeg selv er ude i felten. Ja. Sådan. den kører op fra Magenta 1, og så kører den sydpå ned mod, så den gør lige nu rørende først en. Den kører den ud, så. Sådan. Yeah. Jeg triller lige tommelfinger her i 5 minutter og ser, om Losa han også blev KR eller hvad der sker. Ellers så løber jeg nok ud. Trækker man altså lige ud af den trench her. Er du færdig med? Ja, bare gør det. Okay, det har den ikke lyst til. Right. Er du i live og nede ved målet, Lose? Nå, for helvede. Jamen, jeg løber ind op fra KDU her. God tur, Fisk. Jeg giver lige dig nogle penge, Kjellof. Det skal jeg nok. Vi ses måske igen om lidt. Hvorfor? Ja. Jeg har lige taget en morfin. Op for du lige nogle. Det er penge, hvis I ikke hører fra mig lige om lidt, så er det løbs skyld. Ja, har du hævet en genforsyning med dig ud? Nej, det er sgu ikke nødvendigt, er det? Nej, ikke. Hvor mange bandager er jeg nede på? Ej, jeg har rælet. Jeg er lige kommet frem, jeg har 3 demo-box. Fordi dem fandt jeg i en Nines kasse, dem skulle de åbenbart ikke bruges. Hvad tænker du med dem? Det ved jeg faktisk ikke, jeg bare lige åbnet lige med dem, men så jeg havde dem. Vi springer Morten i luften. Spring Morten i luften, han sidder med alle gennemsynningerne. Madsen skal have noget mere salin. Det skal Sten også. Skal du stoppe, man? Det er mig, der er sygehjælper. Vi skal have noget mere blod. Ikke med blod. Det er sygt, så. Jeg kan nå Stens medical menu herfra. Hej Madsen. Au. Jeg sidder klar til at skyde med dyser, så siger jeg, der en eller anden, jeg tror den er nedlagt, så tænker jeg, åh oh, fint. Kigger jeg lige ud. Bang, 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 bang. Nu der har noget drugs til mig. Bare selv tag, hvis det er. Fucking drugs. Altså, jeg vil bare lige sige, jeg prøvede det 40 mic, den der båd der. Der er lige lettet en bevæbnet helikopter over for Magenta 1. Jeg har en god dårlig i dag. Har man en god? Er nogen af det her? Der på gunneren. Nej, det gør du bare.
Er nogen af jer, der har noget painkillers senere? Ja, egentlig ikke. Altså, jeg havde en stinger, så jeg foreslår til løbet, at jeg skulle tage en dyse tæt fra. Og løbet sagde, det var en god idé. Og der står fjendebilledet, det var lavt. Eller det var luft og lavt, så tænker jeg, hvor du er. Der gider vi sgu ikke at tage stinger med. Nej, det var lidt det samme, jeg tænkte. Jeg læser befalingerne. Nogle gange. Jeg læser trængen, men det er ikke altid lige godt. Jeg kan høre mor her, det bryder mig ikke om. Jeg går lige til. Fucking syg ged derude, den skov der. Shut the fuck. Det er ligesom det forkølede ligesom døddyr. Er Lars i søvs? Ja, Ole, vi er lige to mand nede, de er oppe og kører igen. Vi holder fortsat sikring. 3-2, skift. Spiller nu 6-1 KRA. Må give mig en stinger. Kommende, skift. Modtaget 6-1 KRA. Slut. Hvem er Lincoln 3-3? Larsen, der ligger nogle fucking patruljefolk derude. Går du ikke lige ud og sådan lige stiller op, når tre pisser der, hvor de gemmer sig? Nu ser vi ham ikke igen, det ved du godt, ikke? Og fordi Lars og Larsen der, det var moment, der havde vi der morgen, der lå nogle patruljefolk opsat på os, og de lå sådan, de snakker, de lå nærmest oven på os, observeret. De så tæt på, hvor de gravlede. Så vi kunne høre deres radio og alt muligt lort ude i buskene, og så Lars og Larsen, de gik bare og trak skoene hen over jorden og alt muligt lort, det gik rundt, og det var fucking sjovt. Det var fucking sjovt, der er en af dem nyest. Og så... Hun må godt nok være forkølet Dotty ude i den skov her. Som er mere hyggeligt, ja. Jeg overvejede virkelig at sige prosit, men det ville også bare ødelægge immersion. Ja, der er ikke så heldigt. Fedest havde det været, hvis han så havde sagt tak. Der kommer en båd nu fra den sydøst. Det er en sydøst, båd. Bare blive fri. Ej, fri. Nu er den fri. Ej, jeg har ikke et godt skud. Den er lidt for hurtig lige nu. Yes. Træf. Godt skud. Sten er noget. Ej, de andre igen. Sten er noget. Larsen? Riffelskud. Riffelskud. Insekt, infanteri, direkte syd. Pejling, 190, skovstykke. Jeg er god. Jeg vil skyde på 600 meter. Infanteri, stik syd for mig, 400 meter. Følg mine tracer, de er derude. Jeg lod tør for tracer, det er sådan lidt... Hvordan virker det her airburst igen her med de nye ting? Asynterakt, så konfigurer jeg airburst. Hvor langt ud sagde de, hva'? Det er 117 meter fra mig. Raket. God arbejde. Måske. Ja. Hvad er det, der har en mark med den? Larsen, der sidder oppe i støvsikksbåd. Ah, har det. Jeg går muligvis nu. Jeg bruger for gensupply, når det er muligt, men... Ja, jeg skal jeg lige også ud og... bruge for genforsyning. Jeg vil løbe tør for ammunition. De både der, de har altså fået nogle skud. Ach, jeg skal bruge dig her. Den stener ned igen.
Er du okay, Madsen? Det er ondt i hvert fald. Den her, fuck, jeg skal bruge jer på scenen sådan lige nu. Ja, to sekunder, så er jeg på den. Jeg går i gang med benet, højre ben. Højre ben fra min side. Hvor er det kom? Det virker som, at jeg først antog til, at det var holdværdi, jeg slås mod. Jeg har en mand nede lige nu. Og vi er hver for mig. Møller? Ja? Et maskingevær. It's a machine gun! Rise of the machines. Fejl. Sidste boss. Larsen, hvor langt... Larsen, hvor langt væk for os er du? Ja. Jeg kan noget fucking blod ham her. Står jeg dårlig lige nu, eller er jeg okay, hvor jeg står? Jeg har en fornemmelse, at jeg kommer længere og længere op af... Men han bliver ved med at blive ramt. Er du smoke? Fuck, hvor er LMG egentlig upræcist. Jesus Christ. Jeg kan ikke rigtig lige bruge det. Det er meget... Jeg bliver bare med Severa på ham her. Madsen bare frigår mig og Larsen her. Bare skyd igen på fjenden der. Tag lige ind sammen, så frigår jeg. Jeg er ikke særlig præcis på den her afstand alligevel med riflen. 400 meter, hvor sange skyde du op til? Nej, men du skulle sende en dårlig skytte. Hvad blev han af ham der? Kan han lige skyde med tracer igen ham der? Det kunne være rart. Der er ikke ingen heart rate, man. Hvad sker der? Er der en anden, der er i gang med Sabara, eller hvad? Nej. Larsen, når vi ikke er en emergency gang, skal du også lige have noget mere blod, kan jeg se. Hvem har gået i min taske? Det er mig, jeg skulle se, om du har blod. Fuck! Jeg har ikke noget blod. En udkæmpet, der er flere derude. Ja, dæk mig. Støt. 1-5-1. Retning hvad? 1-5-1. F-5-1. Raket! APG! Ja, det var ham. Det var du gældt. En mere. Noget galt. Godt skudt. Jeg tror simpelthen, jeg kan guide dig ind på dem der. Han sidder bag tre, der er gørende. Lige på min tracer der. Jeg er så i tvivl om, han er død. Oh my god. Se, jeg endte med blod til dig. Jeg skal bruge mere ammunition snart. Ja, jeg hiver bare en genforsyning med ud. Ja. Ej, der er 8. Du jo har en puls. Jeg giver bare ved med at skisse bare. Jeg var lige nødt. Ja, jeg løber til at få bandage, og jeg tager lige efter dig, Møller. Nej, du har ikke nogen bandage. Nogen der lige kan patche min chest. Ja. Løve, be like. Hvis du endelig skal være AFK, så sæt dig AFK i båden. Kommer tilbage, hører bare lyden af en RPG, der bliver skudt mod mig. Nej, der var to RPG'er. Så jeg hørte heldigvis kom den ud. Gud, der kan jeg også se det der. Stens hånd ligger ikke sammen med hans krop. Den er under sanden, Martin. Åh, for fanden. For helvede, Larsen. Jeg tror seriøst lige, han har fået fucking skudt hånden af. Men det lyder som det er en musik. Nogle gange siger du meget kloge ting, og andre gange så... Ja. Ej, det bliver nødkendt med en film, vi havde udsiden for os. Der er styr på dernede igen.
Skal vi få en boks ud? Hvorfor er båden med GMG helt derude? Ja, det var fordi jeg tømte... jeg tømte 40 markedet, så havde jeg ikke set, hvor langt den begyndte at drive. Jeg går ud og henter en ammunitionskasse. Jeg skulle lige, jeg går ud og henter en rullade. Altså, er det ikke min mens mig så? Jeg skal have flere... Jeg skal lige flippe en gen også. Det er sådan en mod. Det er sådan en mod på, der gør, at man kan få skudt hjelmen af. Fuck man, jeg har bare intet på, hvor du skal lade sluger lige fucking bandager. Og jeg kan sige, at jeg allerede har taget alt fucking blod, der var den her. Ja, jeg tømte den for Salim. Jeg har ikke noget med det at gøre. Ved vi, hvor mange kasser vi kan tage ud af den der? Jeg tror, det er uendeligt. 1, 2, 8, 6, 1, HQ. Jeg tager en lov. Ja, 1, 8. Ja, hvor den skal jeg igen, der kommer der rosmark ned mod mig, skift. Er det til 2-8? Både 1-8, 2-8. Du husker, når jeg sluger lige 40 mic, så... Er der andre, der har 40 mic, så? Du er den eneste. Vi jeg sluger. Jeg sluger. Jeg sluger. Er der ikke mere blod? On. Jeg sluger ind direkte morterer nu. Kan du se de der... Den er modtaget, jeg er ikke sammen. Jeg er lige gang med at gå for op i din sko. Det ved du godt, det har prioritet. Ja, god melding. Slut. Nej, jeg er 800 eller 795 meter over til den bygning. Jeg kan se, jeg tog. Han redder kilder. Mangler en. Skift. Ja, det er formentlig derovre, den der ja, rådsmål, den kommer frem. Modtaget. 5 som 6. Rød. Et fucking IHK. Altså, den skal du ikke... Nej, jamen altså. Skal vi smide den båden igen, skal vi holde den her? Jeg får bestilt to siger. Der var lige et lille... En delingsgenforsyning til jer. Skib. De får en fucking grove kasse. De får en fucking grove kasse, ja. De kan få en entry eller en gruppe. Sten, hører du ikke to medic-kasser og en grove kasse ud til to nejne? Jeg venter på, at de faktisk kommer herned. Og så bare gør det klar hernede, så de ikke... Der var en twinsmere her, skal vi lige sælge dem derinde, så springer de i luften i vores hoved. Er du sikker på, at det er uendeligt, vi har på den? Nej, det er ikke uendeligt, vi har 8. Vi har 8, okay. Du har hørt en medic og en armor uden til dem, og så må de skulle spære mere. Jeg hjælper lige med at grave her. Ja. Selv 8. Selv har du stadig... Klodet, her er 1-8 på HK. ...der flyver mod nord for mig. Fuck, er 6-8. Jeg tror, det er Nelson, han prøver at tage fat i. Det er 6-1. Åh! Hvad som følger? Kom. Rød. Ammunition. Gul. Sygehjælp. Det er kraft. Ammunition. Rød. Sygehjælp. Gul. Skift. Ej, Sten, en egen, han skal bruge markant mere ammunition, end han skal bruge sygehjælp. Jeg tænker, at jeg har to hjælper, altså to armer, så må det være det. Ja, men så skal vi finde ud af, hvordan vi kan rige om den der. Ja, det spørger vi Monka om. Det tænker jeg, det finder vi bare lige ud af. Gul på dyse. Jeg er bare i gang med at lave et sted, hvor lige kan sige... Det er modtaget. Jeg bestiller et stykke sygehjælp og genforsyning, og et stykke delingsgenforsyning til jer. Skift. Jeg tror, at ham der har misforstået, at der ikke er noget, der har en delingsgenforsyning. 6-1 her, 3-2. 6-1, jeg melder dig om, at vi har ikke delingsgenforsyningskasser, vi har kun gruppegenforsyninger. Skift. Ja. Jeg er modtaget til anden deling, skal jeg bruge to gruppegenforsyninger, og til første deling tre gruppegenforsyninger. Skift. Vi kan ikke give ud af kassen.
Her er 3-2, så mange kasser har vi slet ikke skift. Jeg kan hive dig i kassen, eller? Var det mig? Jeg må udtale, hvor mange kasser kan du skaffe? I kan få en af hver. Her er 3-2, jeg foreslår, at de får en af hver, og så må de komme til os og bede mere, hvis der er skift. Ja, jeg skal have 3 sygehjælp og genforsyninger ud. Modtaget, hver deling får en af hver, og så må de komme og spørge mere skift. Det er modtaget. ITA-skift. Når de kommer ned. Her er 3-2, vi kan ikke frembringe det, vi er i fucking både skift. Jeg kan fucking komme herned igen, det er også det, der planer. Det er modtaget, hvordan kører vi igen? Ja, jeg tager den med. Ja. 6-1-3-8. Trækker kombineret ned til altid alfa, hvor de kan genforsyne, opsøge deres båd og sejle videre. De får ingen genforsyning, hvor de er nu. De skal frigøre og trække herned, før de kan genforsyne. Jeg kan ikke rykke på det. Skift. Modtaget. Nogle spørgsmål? Godt, du røven. Slut. Præcis. Kan ikke lige på os? Hvad har du i tasken, Løv? Ingen spørgsmål, Løv. Tasken! Han har en hammer. Selvfølgelig har han en hammer. Han har fucking tømme. Jeg har også en hammer. Det er hammer, hammer fedt. Jeg knipper møller om lidt. Oh, what the fuck? Oh, what? Ikke pik. Hey, den her gun virker stræk. Shit møl, eller shit løve, han ser lille ud i det her til mig. Det er fucking sjovt. 6-1 HQ. Det er ret vildt, når du holder båden løve, så kommer den shoulder pads på båden i stedet for på dine skulder. Ja, altså det er sådan en god. Pas hold, nu er der position, jeg kommer over til dig. Det er ikke modtaget. Løve, i morgen, hvis vi laver broken out, kan du lige sende penge, når vi starter? Jo. Super. Jeg sender også lige mig penge. Jeg vil også gerne have penge. I får ikke noget som helst. Skal jeg? Var det ikke dig, løve, der lavede den der på Lars, hvor du bare sendte ham en anmodning uden kontekst? Jeg var på mig, Morten, der hedder Tyskland. Ja. Så får jeg tilbage, så siger jeg, Morten har lagt ud på Lars. Ja. Og så siger jeg, skal jeg ikke prøve at sende en anmodning på 150 kroner, se hvad der sker. Så svarer Lars, at jeg sender anmodning, og så får jeg bare 150 kroner tilbage. Og sådan at, jeg skulle lige ringe til ham. så sendte jeg dem igen, så ventede vi lige lidt, og så sendte vi dem igen, og så ringede vi lige. Så hvad fuck laver du? Så skal I bare svare ja til alle andre. Hallo. Hej. Så er det sikkert, at man snakker. Jeg sidder bare derinde live, hvis I sidder og keder hernede bagved, så kan I se med. Godt, efter mig. Skal vi lige se igen på noget blod, Lars? Lars? Der blev sagt efter ham, afsted med jer. Hey, okay. Afsted. Hey, det er vores kasser. Hallo? Det er ikke fordi, der er ret til at forsvare det her. Det er okay, nej, Lars, vi går bare. Ja, det er fint nok, der var ikke noget blod i vores kasse alligevel, Løve. Godt. Det er forfærdeligt. Okay. Efter mig. Jeg siger, der er ikke noget blod i vores kasse alligevel. Han er NK, ikke gruppet før, din idiot. Nå, hvad fanden vil jeg? Hans autoritet viser noget andet. Der er sådan fucking... Du er dog klippet, mand. Lad os se en gang i. Du er længere over end han. Se en, hvad er gang i? Prøv at tage din hjelm af. Ja. Prøv at tage din hjelm af. Prøv at tage dit tøj af, løbe helt ærligt. Jeg tænker ind, det gør den ikke. Man skal have noget, og så skal man sige sling, og så sling left. Prøv at se, du er længere hård end Lars har. Ja, jeg har mit natkamp på mig her, Lars. Det kan jeg ikke, med det, man tror, jeg fylder mig med lort. Så er det rigtig cool. Ja. Hvis jeg gik gennem skoven 200 meter den vej, skød lyset på jammeren. Det er rigtig fedt. Jeg tror, det er toolkit til noget. Nu har jeg stjålet dine briller. Tak, Mo. Du skal ikke tage mine briller. Det er mine. Jeg tager lige mit toolkit af. Kom lige, så jeg skal lige min toolkit tilbage. Nej, må jeg godt få din hat? Nej, men det var ikke en sej hat. Det er en MP-hat, den må du fandme ikke have. Moka, der er der fucking natkamp på. Okay. Det er natkamp af, mand. Moka, lige sørge for den. Kan du lige give mig et LMG? Moka, har du lavet et eller andet fancy med den container? Hvis nej, hvordan restocker vi den? Okay. Det kan vi ikke. Bare, indtil at vi får forsyninger ind med helikopter. Vi har hvad vi har, Sten. Du er som du er. Okay. Det er fedt. Ja, vi er fandme godt at sådan væs. Så er det fandme godt at vi fucking har ammunition ud til os selv først. Jamen altså som jeg sagde til Willy, I har det ammunition I har til at
at hvad hedder det, reinforcements kommer ind i stedet for. Ja, der kommer reinforcements. Supplies der kommer ind klokken 8 sharp nede på lufthavnen. Klokken er jo over 508. Ja, altså, det er jo 8 endgame eller. Ja, endgame. Klokken er over 8 jo. Jamen hvis de fløj ind nu, så dør de jo. Hvad er det for en lufthavn, du snakker om? Er det nede i Purple 2 eller hvad? Purple 1 og 2, den er strip. Jeg skal fucking strip dig, mand. Nu skal også en lufthavn op ved Catalina, vi kunne jo sætte op. For hver mission, man går, så bliver mennesker mere og mere gay. Jeg skal ikke have det der på mig. Jeg tager afstand fra det der. Du har mig allerede på dig. Nu stopper du. Morten, han... The fuck? Morten, har du set den der russermark der nu? Nej. Jeg tror, hotellet var fuld af lort. Der er slet ingen russermark. Du får da en moka, han griner, så synes jeg bare, du spiller med at lede efter den morgen. Jamen, jeg kan ikke se noget. Det kan jeg heller ikke, men du kender moka, lige pludselig er den der. Hvis det ikke var der før, så er den der nu i hvert fald. Jeg kan godt lide, at Morten sidder og siger, at jeg kan ikke se noget. Han sidder og fucking på sin skærmdeling. Han har været hundet webbrowseren på sin fucking Steam. Dumme jo. Jeg sidder og ser Minecraft-videoer. Nå ja, hvis folk kommer og spørger, hvad for en kasse de må tage fra. Jamen man kæder på mappet, det så jeg bare. Ja. Så bare sig til dem, at de er fucking idioter. Altså, I har problemløst. Haft en masse føling hernede. Hvad har vi nedkæmpet med videre med? Ja, der kan nedkæmpe to både og to grupper. Det skal hovedet sættes en deling. Jeg meldte op til Andersen, at vi følger ikke med holdværdi eller sådan noget, de bliver bare med at skyde til, at jeg er kraftedet, og kæft hvor dårligt det er at ramme. Og sådan, skal jeg sætte nogen med at hjælpe? Sådan, nej, vi har styr på det, og bare stinger massen, der lå for blødt, og Møller, han sidder bare med en skud på den nede. Kom, fuck, den er upræcis. Kom, kom. Eller ikke? Ej, da jeg sagde, den var upræcis, der lavede jeg korte byer, men det kunne jeg ikke ramme en skid med, så begyndte jeg enkelt skud. Og så kommer løbet, det er et maskingevær. Ja, okay. Jamen, så rammer jeg bare ikke noget, det er fint. Møller, shit the fuck up, du rammer ikke noget alligevel. Hold nu kæft, Larsen! 8. Allerede gjort. Er det solen, så, det vi der? Vi er klar til dem hernede, de har sådan faldsom til os. Måske. Hallo, prøv lige at kigge ind i det der og fortæl mig, det ikke er skarpt. Det er fucking skarpt. Dude, gå mod lyset. Nej, lad være. Larsen, nej! Nej, Larsen! Åh, oh, dude, så du, hvordan jeg squirtede, der gik nedad her? Squirt. Altså, på min skærm, der gik du bare lige igen. Okay. Kan I ikke se det kæmpe splash, der kommer her? Jeg så det godt før, men nu kommer det ikke mere. Det er som om, at når I står derude, ikke? Der sker noget med vandet, som om, at det, sådan, det lyser ja, over deres hoved. Ja, præcis, sådan ghost image, ja. Men, det også. Hallo, kan I ikke se det kæmpe splash, der kommer, når man går over her? Hvad er jeg kommet ind til her? Nej. Ej, jo, der var det. Nu kan jeg se. Squirt, du er bølger. Ej, ja. Nej. Ja, du skal bare rette den, jeg peger. Jo. Ja. Rallen, du peger, jeg løber. Rallen, du peger, kom så. Ja, der er jo. Løb over til Finn. Den vej. Vi ses, tak for det. Fuck. Dude. Jeg ved, hvad det er. Hvem er de der jo, der kommer der? Prøv lige at tage en kigger, der kigger direkte ind i det, og så fortæl mig, du ikke kan se Møller. Det er første brug. Ikke se Møller. Ej, kommer I tilbage nu? Måde, hvorfor er solen så tæt på os? Hvem har sagt, I må komme tilbage, eller? Det er ikke solen, den atombombe. Klokken er 2 om natten. Er klokken 2 om natten? Hold da grøn, Larsen, du er simpelthen forrettet der. Jeg er slet ikke med. Altså, jeg kan også trække den, vi får ikke nogen genforsyninger. Vi har fået besked på, at vi skal indgå her, indtil de andre kommer hjem eller tilbage. Så hvor ser du, vi er placeret sådan? Og indtil videre, som vi har føling fra Stix ud, og så er der kommet nogle gutter i nogle gummibåde og sejlende med nogle TMG'er skudt efter os. Så, ja, det kan jo ligge op til 3-9, de ligger lige vest på 100 meter og sådan noget. Ind i vores bunkersystem her, og kigge alle retninger. Modtaget, hvad herre Øberfører siger her, så sætter vi os i gruppeklumper ind. I bliver befalet til at hygge jer, indtil at Lose kommer og råber igen. I værksæt. Lars, kan du også se det der, der skinner? Det er for dumt. Kan du se det, der skinner? Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Det er solen. Nej. Det er kun dig, der kan se det skinner. Det er kun solbriller på. What the fuck? Jeg kan også godt se dig. Du er fucking dum. Det er fucking øst, din fucking hat.
Løber lige så klokken er 2 om natten. Jeg tager ikke blinde, eller hvad? Selv uden solbriller. Klokken er 2 om natten, og der er ikke noget, der sker nu. Så har du set den stilling. Det er en ufo. Ved hvad? Fuck ja. Morten, hvor er du? Høj, Mos. Altså, ser det andet ud, hvis man tager solbrillerne af? Du er god. Det er lige meget godt. Det skulle da det samme. Lars, en ting, I også skal gøre, det er jo at tage våbne på bådene. Lige to. Wow, okay, man skal ikke kigge ind i dem, men jeg skal lige have fundet en anden. Det er fedt. Godt. Den der PVS 14, der, den er bare barbecued nu. Er det der en af vores både? Og det er 3-9'ers både. Ja, lad være med at spørge, Stig, det var ikke mig. Højrebegrænsningen. Hul i trægrænsen op, okay? Ja. Venstrebegrænsningen. Hus. Ring tak. Godt, jeg lader to højre, har det. Super. Højmos. Ja. Venstrebegrænsning. Jeg sidder ved computer. Retning, jeg peger. Ja. Stort æggestående træ, markeret stamme. Du er nødt til at få nogle andre solbriller på, Larsen. Og så ryk til mig. Så kan forstå på dig i morgen. Ikke sådan. Hvad siger du? Ja, stort. Nej. Ja, godt. Hvad siger du? Hvad ønsker du mig? Hvad skal jeg med dig? Hvad ønsker du? At du tager dit våben foran, så du kan tage det seriøst. Ja. Tak. Godt. Ja. Det, der kommer til at foregå herfra, det er, at du kommer herover. Du holder en sikring fra øst mod nord. Tak. Øst mod nord, ja. Du sagde noget til mig, med nogle båd. Jeg sagde noget, jeg kunne overveje, at jeg kunne tage våbne på bådene også, hvis I vil melkraft. Ja. Det er selvfølgelig mere exposed, det kunne hjælpe mig, altså. Det er korrekt. Her er 2, sådan til mig skift. Ja, det er, den venter lidt med. Jeg er blevet bit af en abe. Jeg skal høre, er det muligt for, at vi må... Her er 2, negativ, vi har ikke haft føling med den. Skift. Ja, kom lige med herovre. Larsen, Rikke Jørgensen, Pedersen, efterløb. Pedersen. Jeg løber bare efterløb i en sydvestlig retning. Ja, jeg har rundt. Det er fint. Du får da nu sådan en godt, Mark. Forlad sikring. Hej, Mo. Er det hårdt nogle gange, Lars? Ja, bare lidt. Bare lidt. Men det er fint. Det er så fint. Sådan en torsdag med IP. Bare det, han skulle ind i community, der skulle vælge et nyt navn. Det var hårdt nok for mig, synes jeg. Mo, må jeg godt få en sommerfugl? Nej. Jeg ved ikke, skal vi have det der mail i på? Ja, men jeg er forsyningsbefalingsmand, så nej. Må jeg godt tage en gruppe, fordi jeg kan bælge dem? Er det så kun 2-1, eller er det bare hele 2? Hvad? Både, øst, sydøst. Både, øst, sydøst. Det er vores. Det er ikke vores. Det er ikke vores. Det er ikke vores. Bobles fri! Så gør den fri! Fri nu! Han er nede gerne fri! Vi har Pedersen nede! Pedersen nede! Jeg går i gang med bryst! Jamen han er vigtig, det er vigtigt, det er min gruppe, fuck det! hold inde, den er nødlagt! Pedersen, du bliver bare liggende! Bare bliv liggende! Der er nogle, vi er to mænd, der rører ved dig, Pedersen! Ikke tænk over det! Hallo, ikke! Klip. Det var sejt, det der, mand. Bryst fikset. Det er også. Jeg er gang med at syge benet nu. Nej, det skal du ikke. Ej, I skal ikke røre med en anden mands bryst, og det er simpelthen forklart. Stopper du? Det er mig, der er fucking sanitetsmand. Jeg gør det uden handsker. Nu stopper du. Hvor jeg ikke har en gruppe? Hvad er det en gruppe? Nå, Pedersen, du er klar igen. Undtagen det psykiske ar, du har. Gør mig hernede. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at spørge, hvad var det, der sagde, det var vores båd? Det var Lars. Det var Lars. Det vil færre, de er identiske. Fuck, du skylder bare et kys nu. Hvorfor? Du sagde, det var vores båd. Du talte om... Jamen, det var sgu da vores båd. Det kan ikke... Gisteren er hårdt, det gør sjov. Du kan jo ikke se, det er en anden slags sort gummi. Det er et helt andet ingen. Okay, så jeg skal... Du købte det samme amerikanske PMC-firma. Hvad? Det er... Du skal bare dele den med hele din deling. Jeg er ligeglad, hvordan du gør det. Hvis du mener, at du skal have en motion, så fucking tager du det. Det snakker jeg bare med din NK. Nu løber han bare stille altså, fladet i for. Jeg vil bare lige sige, at resten af jeres deling får ikke flere ting. De går efter mig. Vest. Hvor er du okay? Skønning vest. Støt. To sekunder. Støt for mig, Lød.
Vi ramte dem! Ej, vi er lad os ned. Jamen, jeg skal også. Ej, det kunne... What the fuck, man? Ja, jeg er godt. Det er en bang. Det er en fuck. Lars, vi er indirekte monteret nu. Har det? Altså, det er jo kraftigt med en Peterson-fylling. Det er jo så tabt. Altså, bare lige for at sige det. Jeg er totalt fucked. Jamen, vi laver lige en direkte mortar lige nu. Lort, der skal dø. Nej, fejl. Jeg tror, vi fik nakket det meste. Den der 40mm, den var ordentligt effektiv. Følg den fra. Jeg er gang med at fikse mig selv. Massen ned. Mortar. Nej, den her to. Nej, vi er i hård føling nede ved Elsa Alpha. Vi har fundet to grupper hernede at skifte. Modtaget slut. Så, op og begynd at skyde. Fuck. Yeah. Du kan snakke, så er du jo ikke ultrakritisk. Kig på mig, jeg svarer, jeg er kritisk. Lars, nogle tunikere på arm og ben. Vil du have noget roulade som trøst? Ja, giv mig noget roulade. Jeg må lige sige det. Jeg har et trøst roulade fremme, hvis der. Prøv lige, giv agt. Er Larsen stræk noget? Hvad skyder du efter, Møller? Jeg skyder bare. Ukyndt. Madsen er nede. Larsen er fucking nede, han er syg, Albert. Det var bare lige, der var nogen, der skulle bruge lidt tid på lige at få ham op. Ja, så er vi i gang med at fikse mig selv. Ja, men så fikse dig selv lidt hurtigere. Nej, jeg er ikke i gang med at prøve at spørge hos jer. Hallo. Fucking Sten. Ja. De tjener, at hun vil komme med at dø, og så kæmpe videre. Ja, det er også der, jeg vil dø samtidig med at spise chokolade. Godt. Fucking kagekriger. Det er jo, du ligger i vejen. Snak godt lidt til min mand, Lars. Ej, Højmos, du skyder bare. Men jeg har faktisk ikke kunnet sige det godt. Den følging her, gør. Altså, det minder om den første følging, Peterson kom med. Altså, det er jo ikke nok. Altså. Ja, okay, jeg kigger på Larsen, vi dør. Jeg kigger på Madsen, fordi der er... Så vil jeg lige at tage put på Larsen. Please. No. Jo, kom og vende. Så har I brug for en sygehjælper, ja, eller har I styr på det? Ja, vi har brug for en sygehjælper henne. Ja, han har en følelse, ja. Hør på Madsen. Ah, oh, fuck. Der er put på Madsen. Er der put på Larsen? Jeg skal nok hjælpe Madsen. Der er put på Larsen. Det er fint. Jeg skal nok hjælpe Madsen, ikke også? Men det går ud over vores ressourcer. Ja, blodet kan jeg... Jeg synes, at frem, så skal I bringe... Har du selv en splint? Kan du hvad? Du kan få en kørst op i røven. Opfører den. Jeg går i gang med at sige dig. Jamen, det er fint, altså. Og så har du lige taget nogle... Det er selvom, vi skal være en stiv kørst eller en blodkørst. Full day CD, du ved. Altså, jeg synes bare, at det er dejligt, kunne bringe mere genforsyning. Er der nogen, der holder sikring nu? Nej, det er okay. Jeg kigger vest. Hvad så? Ja. Blodet er dyrt, men jeg er i gang med at syge, hvis der er. Du kan bare fyre blod i ham, hvis der er. Jeg har jo syet ham på brystet, jeg ved ikke lige, hvor du syger ham, men det går bare. Jeg fucking skyder dig i baghovedet. Hvis der er, så gør du bare ham med slet, du syger jer. Ja. Jeg giver ham... Jeg tjekker lige puls. Jeg giver ham i hvert fald lige... Hvordan til mig, den der møller? Han har 101 i puls, Pedersen. Okay, jamen så burde han jo komme op snart. Jeg tager ham fint. Der er faktisk ikke noget at stoppe ham for at rejse op. Nede en dogenskab. Søg dit hoved, Lars, der er gået op. Hans heart rate er høj. Det er fint. Hans blodpressure er fint. Han burde bare have nogle painkillers. Madsen kommer nok op inden for de næste 5 minutter. Hvem er Larsen? Jeg prøver at gå i gang med din arm her, den er gået op. Bivirkninger kan være afhængighedsdannende og hjertebanken. Larsen har en fin puls. Larsen kommer også op inden for næste par minutter. Madison, du er op. Sådan
Den var faktisk helt fikset. Møller, vi har lige været den sygeste kampfølging på jordens overflade, ikke? Ja. Har vi? Og en sten, han har gået i gang med kalder. Kalder her? Ja, 8 hot siden skift. Stå stille, Lars, du er ikke færdig endnu. Vandlig på vejen fra vest, vandlig på vejen fra vest, vandlig på vejen fra vest. Kan du pille din sonikære af, Lars, du gør det. Nej, du samler vest i retten. Nej, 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 Lars, for satan. 14 dages fri, incoming. Hvad fandt du så lang tid, mand? Lad være med at skyde dem, det er vores. En, der kan få noget mere blod i mig. Fucking en omgang, der er ikke helt som er. Møller, skrid, det er mit opgave. Jeg er i gang. Jeg overtager. Jeg er i gang. Jeg overtager. Jeg er i gang. Hey, 6 sekunder. Blomst. Jeg tror du glemte det eller noget. Ja, jeg mener. Åh, hvad du skete ud? Hvad der? Sådan er. Han får 500 ml. Det er nok det værste, du ikke har barberet dig. Never mind. du. Oh my god. Gratis visplejer. Fuck, en frygtelig lyd. Jeg antager, at jeg styrer på det igen nu. Ja, der er styr på dig. Ikke at vi kunne gøre noget særlig meget, men vi hørte hjælp og løb. Jeg vil bare lige sige, at den der skov derude, der nok fået omkring 15 40 mics mics. Ja, vi er lidt over 30 skinner, der ligger derinde. Slap nu af, Møller. Stil og gøj. Hallo? Det var aktiv dødshjælp. Okay. En gående busk. En Yongong, den er der. Longgong, Yongong. Er vi sikker på, at han ikke er med fjenden? Ham Yong der. Nå, jeg er færdig med igen, forsøg. Hvad gør du? Så sætter du ned, og så kigger du bare ud til rækken. Du må gerne lige sy mig. Jeg har lige prøvet det sådan. Jamen, ved du hvad, det ikke er der godt. Det bliver stille igen, så. En smule lige din taske på ryggen igen. Nå, ja, det bliver lige bare dernede. Den er trukket op her, så. Hvad er jeg har endelig nok magasiner på mig, og nok blod. Jeg er så klar til den første fjendtlige kontakt, vi møder, ikke også, Højmors? Rammer mig i bæret, og så ligger jeg bare. Altså, hvis vi tænker over det. Den jammede dernede, så jammede den også Silvan herop til. Ja. Jeg får lige Larsen til at give dig en halv liter blod. Løv, jeg fjerner lige den der båd, så det ikke ligger midten af vores skudlinje. Hvor ham den tykke henne? Ja. Ikke den anden tykke. Hvor har vi Morten? Hvad mener du med lap? Din arm? Din arm skal du tage. Altså jeg har allerede tømt den der. Allerede tømt gruppekompositionen på 40 mic. Hej. Nå, det er derfor vi ikke kan få nogen forsyninger. Det var der bruger det alle sammen. Ah nej, jeres forsyninger står hernede som nogen er i gang med at fucking koge af. Oh my god. Hvad siger du, oh my god, så? Ja, det er bare klap 1 og 2 dernede. Hey, Lars. Hey, Spengen. Jeg er død. Har begravet mig. Skal du gøre for? Hun er hjælp. Fuld militær, hun er helt mod vinden, du. Ja, bruger så.
Håber I brugte mig, hvis nogen tager lavet 21 skyder på luften. Det gør vi. Ej, hvem har han sendt hvert fald en by? Der var ikke lige nogen, der talte. Jamen Larsen, du fandt kammeravn lidt længere så end os andre. Fandt de noget indtog? Det kan jeg være, okay? Ja, jeg har ikke set noget. Jeg har 3-8 her, 1-8 på HQ. Hvordan vinder jeg lige nu? Kom. Ja. Jeg forspørger en ekstra kasse ammunition ved LZ Alpha, at min Delta er sort på ammunition. Skift. Og så, vi har begrænset mængder ammunition til stede. I må omfordele, hvad der er, og så må vi lige se, hvad vi kan gøre, fordi vi har 2 kasser til over os, og resten er kommet. Slut. Var ikke det, jeg havde sagde, at I havde en båd, men man tænkte bare ved ryggen. Fair. Okay. Cool nok. Så vil jeg gerne have, at der kommer en... jeg bestiller lige nu til klokken 25. Hvor angst? Det nu. Så kommer der en chinook. Ellers så må de skulle tage fra vores kasse, hvis der er noget. Det er ikke sådan, det fungerer. Jeg har lært. Der var ikke noget dyser ammunition. Nej. Fingrene væk fra min dyser. Det kan være, at vi skulle få loadet vores heat og vores HA over i båden. Nej, nej, vi lader det bare ligge her. Okay. Nej, båden har der nærmest endet inventory space på. Har du mod på den båd der? Fucking benchlevel til her, eller? Vi døde. Jamen båd. Over der. Der var lige pludselig en hævn, der hentede i lidt. Jeg fik igennem benet. Jeg ramte det, jeg rådte igennem. Nej, 8. Kom RPG igennem et drivhus. Ej, nej, må du være stacks på Company Coffee Club dernede ved Sjøland. Jeg lovede lige at sige på radio, vi frigør, og så bare... Ja, altså, jeg stager til... Company Coffee Club ved Sjøland. Sports Madura, jeg tager til det 7. Jeg er nødt, jeg er oppe på 6. Jeg kan se 3-9 forladet, og Magenta 1 har de sprunget jammeren. Jammeren er ikke deroppe. 26 kæsten tider. Den er blevet røget. Jeg tror, at det er irriterende. Vores ordentlig by. Ja, det går væk, jeg er med hele jungen. Hvorfor det? Jeg skal på arbejde i morgen. Motor. Ja, det er højst sandsynligt, at 3-9'er, vi kan høre. Nej. Det er et regnbom, og jeg ved ikke hvad. Stopper du? Nej. Ikke træning, ikke for den ret. Jeg har billeder af det. Ikke, men det er delt op. Jeg har 4 officerer, der døde og presset der døde. Nå, jeg sætter mod til Larsen og Morten. Jeg presser mig også hårdt, så jeg glemte faktisk lidt det hele. Jeg var så presset. Godt, du skal høre. Vi har haft massiv gangfælde fra Østerhjæl okay. Både. Ja. I krattet her i Nordvest, der er der kommet en gruppe minus. Storm ned på os, hvor det er maksimum, hvordan det står. Så vi skal løbe syd. Hvad snakker du så til? Søg noget dække i hvert fald. Op, det er venlig, der kommer kun ind i midthovedet. Så kommer der et køretøj, som... Venlig. Køretøj er venlig. Nå, det er altså roommate. Ej, vi skyder. Ja, det var godt syden alligevel op, men det er venlig. Jeg så det godt, at det var, jeg kom hertil. Jeg kan egentlig bedre lide, at Morten han sidder og ser YouTube-videoer på sit Steam og lærer, han ikke sidder og ser TikTok. For så tror jeg, at Morten han sidder og holder en sikring, når jeg kigger på hans skærmdeling. Men så kan de kigge over, så kan se godt. Morten sidder ikke og holder en sikring. Jeg sidder bare med en kigger. Jeg holder faktisk en sikringsretning, what the fuck? Jamen det gør du, men så kan jeg se, at du nogle gange lige er distraheret. Jamen, der er jo ikke der. Så er det meget bedre, at du ikke kan se min telefon. Jeg lider lidt røven ned for objektet, som de gør nu, kan jeg se. Så står man tilbage. Nå, I har den her. Det der kommer til at foregå nu, det er, at Lose dem, de kommer tilbage. Vi andre har selvfølgelig været døde og genforsynet. Det er pisse fedt. Det skal I lige til at gøre nu. Så hjælp dem med at få genforsynet ordentligt og komme i bådene. Vi har vores båd helt over i øvrigt. Sten fandt ud af, om vi kunne få Max eller Larsen. Fra landet af. Ja, vi Larsen er nede ved lufthavnen kl. 8. Og trækker ind igennem jern. Ja, der kan det jo være røv ligegyldigt. Ja. Vi laver LZ Delta, hvor vi går ind i stål 2-2. Hvor vi så videre går ned til stål 2-1. Men det er det sted, negativ. Jeg kan vi ryger i hvid 1. Og sætter først stilling ind i purple 1. Jeg ønsker, at kunne gøre bedre, men nej, det kan jeg ikke. Det er forsvarteren lige nu. Skal du skide pis, så skal vi nu. Men er det sikkert, hvad her? Hvor er vi genforsyning? På den anden side af væggen her. 3-8, 6-9 og HK-net. Du iværksætter bare for 2-8. 3-8, kom. Kan du bekræfte, der er ikke flere genforsyninger nok til, at hver deling kunne få én genforsyningskasse? 6-9, 3-8, du er lige nu så at holde din radioknap på bunden, når du snakker. Jeg får halvdelen af din melding.
38, 69 modtager kontrol. Møller. Meget bedre, 69, sindssygt. Ja. Elsker. Bekræft, at du er en genforsyningskasse til hver deling. Der er som udgangspunkt en medic, en armor. Vi kan hive to kasser mere ud af containeren. Og så har vi bare ikke mere. Losen. Så folk skal lade være med at tage alt. Måske, hvem vil jo flere ud? Jeg er korrigeret med delingsvenner. Okay. Nå, miste. Derovre. Ja, der sidder en gruppe trods dem. Ja, lige præcis. Det handler om, det er os, der skal have det hele, og så fuck resten af delingen. That's the spirit. Ham der har jeg lært op. Lars, det må være helt befriende, at du hvor ikke har... Hvorhenne, Grav? Jeg elsker det. Hvor, Grav? Hvad? Hvorhenne? Er vi? Lige der. Nå, ja, snork. For helvede, kære. Det er jeg holder lige en drone ud, så hvis der er, at vi lige pludselig skal tage den op, så kan vi bruge den. Ja, to skift. Men kan du komme i deres tasker eller et eller andet, som du gerne suge alt for? Okay. Ibi, har du været hentet mere blod? Modtaget ankomst fra kombineret om 5, Mike. Slut. Ibi. Kombineret kommer om 5 minutter. Har det modtaget? Og der er samling her om lidt på 5 minutter, så skal I gøre et eller andet sådan nu. Jeg tror ikke, I laver ikke samling i morges stille. Det kan gøre ud og åbne. Det kan jeg sætte lov for. Jeg vil grave en stilling til dem, Lars, hvis du har, de skal have en stilling. På Vesten. Jeg sætter min UAS på det skift. Du kan faktisk ikke se, fordi min fucking taske er i vejen. Ja. Kan du ikke lige prøve at fyre den af drone op, se om vi har... Sten har placeret en, men vi kan ikke connecte den. I kan ikke connecte den. Nej. Vi bliver stadig jammed. Har det. Ja, jeg har en drone ude. Den er klar til at tjekke mig. Tror jeg selvfølgelig den rigtige drone, men Og Oscar her er to. Oscar, vi bliver stadig jammed. Skift. Find en båd derovre, træk den over til vores kampstilling, så vi... Har det. Kom. Jeg skal prøve at lave et vand. Jeg skal skubbe den herfra. Hvad for noget? Jeg siger, tag det med mest bins og ammo. Har det. Og så må det ikke være skadet, for jeg magter simpelthen ikke, at der kommer vand i det båden. Ja, du skal passe på det, fordi der er lavt, lavt vand her. Jamen det er jo det. Jeg skal skubbe den fri på gangen. Ja, altså hvad tror du sekundet er parkeret bådene? Hvad for en melding får vi så på fucking Hugo net? Det er Polle. Altså, kan I skubbe vores fucking båd ud? Vi har sejlet dem op. Altså seriøst, så tænker man endelig, ah fuck, en mission hvor Polle han ikke kan køre et minefelt. Nej nej, men så beacher han hele sin dingens båd. Nose, jeg har genforsynet de folk, der er hernede. Lidus har påsat en opgave om at få vores båd skubbet ud i vandet igen. Larsen mener, at han kan lege hulk. Jeg tror ikke på ham, men nu må vi se. Gift. Lars, kan du ikke være sådan en held, så går den rundt hen den der båd, der er i stedet for? Jo, vi kunne have sagt. Ja. Gæt til mening. Jeg dækker dig. Ah, det er rigtig det fede svin. Løv? Skal jeg lige tage en mand under armen og hente trænerens båd, der er lige helt derude? Møller, du knækker. Ja, gør det. Yes. Ja, tag med dig. Ja, tager du den også. Møller, der ikke nogen. Eller skal vi lige vente på Niels kamp der først? Fucking furling, der. Jeg venter lige på Niels kamp, for jeg har fucking forladet stillingen. Nej, okay. bare tage afsted. Fuck det. En egen føling står lige en aksen ved huset der ved vejknæk. Jeg er stadigvæk jammet, så jeg kan ikke engang komme. Madsen, kommer du? Åh, du sendte båd? Nej, så kommer jeg ikke. Jeg kommer ud til Larsen, så. Morten? Morten, jeg skal lige bruge den ned. Jeg har den, Møller. Hey, Larsen! Hold lige stille der. Jeg er i gang med den, Møller. Jeg tager bare sammen med Larsen herude. Han er på en båd allerede. Ja, okay, modtaget. Ja, det er solgt til det. Hvad så, Madsen? Du skal lige samle ud til en båd, så vi kan hente den. Ud til venstre der. Til den der bådbro. Har det ud? Ja, har det. Ja. Sæt du med, og så sejler du bare tilbage igen. Du skal ikke længere den her vej. Jeg vil bare gå ind til at sejle herinde. Nej vel, så jeg vil bakke. Ja. Jeg skifter lige til gunnen. Det ved den ikke. Hvorfor ved den ikke det? Det er da så lavt til vand. Bunden. Skal helt
retning 70, så får vi komme ud herfra. Mere til venstre. Ja, sådan der. Møller her, Lars. Ja, kom. Fuck dig, Møller. Larsen her, Møller. Jeg sidder slag. Fuck dig. Slet. God tur. Jo tak, jo tak. Dude, I'm gonna climb this tree. Hvad gør de? Ja, de er først på vej nu. Hvem har vi for? Kan man overdose på pink eller? 1-2. Ja. Ja, det kan du godt. Altså dem i Ace Medical. Dem skud. Der er smoke. Tror jeg. Nej, lad nu være. Please, ikke overdrik på fucking ibuprofen. Det er ikke, hvad Lars slår af, men jeg skød et eller andet af på båden. Altså, jeg har... Højmose, Larsen. Nej, jo. Pedersen. Kør så. Opsæde båd, klar at gøre sådan en opgave. Ah, okay. Skide godt, mand. Kig på jeres fucking kort engang. Prøv at kigge på jeres kort. Jeg har endda lavet markeringer til jer. Jeg prøver at gøre den så idiotsikker, men jeg kan åbenbart se, at jeg ikke har gjort det godt nok. Jeg ved, hvad jeg skal have med næste gang. Virkel syd. Rød pick up. Vent. Hvad er det for en kørsel syd? Egne styrker. Modtaget nedkæmper. Egne styrker, din idiot! Jeg har fundet en båd til den. Der er altså en civil båd på den side, den er bådbro der. Den kan de fandme få lov at sejle i. Ja, lige på den side der er sådan en første båd. Lose! Hej Lars! Vores båd er der. Vi er opsat og klar. Vi mangler bare jeres gensyn og så videre. Jeg skal lige have fundet, hvor kan vi pakke hen? Det er ikke muligt. Lose, hvad var det for en kære? Det er den der. En brav, du skal derovre. Folk der er såret, skud dem herover, så jeg tager lige kigge. Hvad fanden har jeg givet ham en syretaske? Gælder det samtlige folk der er såret, i nordøst i retning, piller som piller, helt gratis. Det var nok bedre at få det væk fra jeres genforsyningskasse, så der ikke bare står 100 mennesker. Jeg vil gerne væk fra folket, de larmer. De larmer. Hey, tager du mig det her, Lars? Jeg vil gerne lige at syge lidt for dig.
fordi det lander lort, fordi der er ikke nok... Kan vi glæde noget, Lars? Og så fatter sådan, er det dig, der skal løfte hele... Hej, Simon. Hej, Møller. Nej, vi har ikke flere kasser. Nej, det var ikke meningen, det her. Det er simpelthen så udenfor, at folk giver over, at vi kunne få én ammunitionskasse. Men ja, sådan det er. Det er altså ikke på. Det var også ærgerligt. Derefter, så kan I trække væk. Ja, du trækker bare væk, fisker. Du ser godt ud. Jeg har smidt dronen ind igen. Din hele sektion derude, det burde gå. Man ikke tager for meget, forstår du det? Siger vi jo godt nok. Kan du sætte en tank, så finder I pæne piller, du kigger, hvad der er i kassen, og så tager du cirka halvdelen til dit gruppe. Hvor er krav? Dose, det er samme til dig. Tag halvdelen. Er det også til Pedersen? Ja, til halvdelen er det, der ligger her. Nej, det må ikke tage halvdelen. Hvis det bare vil stå meget. Du snakker lige med... Jeg kan ikke kalde Amelika, det her, jeg kom til at gøre. Ved du hvad, du får det. Hvem er det her, hvis den langsomste. Jeg har... Det der, det er min indkøb. Fisker, du gennemsyn. Jeg har ikke andre for vores råd. Ulfi, der har vi ham. Ja, ja. Kan du bruge noget, eller? Ja, du får også lidt af mig her. 12 kroner, så stik af. Stå afsted. Har vi dig? Larsen? Der er nogen, der er i dag. Jeg bare ligget og... Modtaget første gruppe. Kæmpesyn, slut. Du er klar, Pernille? Første gruppe genforsyn. Mere blood. Det må være den. Han bliver et sted. Jeg ved ikke. Ja, jeg tænker lige, vi prøver at finde ud af den. Løveskab. Hvad er der at se lige? Hvad mangler du? Det er ikke sikkert, der er mere, Pedersen. Tag fra den, Kasper. Tag en syg. Pedersen. Pedersen. Madsen. Ja. Havde du noget styr på, hvem, hvad for nogle både der var nogens, eller er det bare sådan tag alle undtagen den der har en container på. Ja, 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 det, og hvis du vil have en rigtig sjov båd på den side, den bådebro er den lille civil jolle. Nej, det går ikke. Det går ikke. Okay. Har du det? Men nej, ellers bare tag en båd. Ja, det tænker jeg bliver det. Ja. Tak for det. Det var sødt. Jamen, jeg har taget 10 af hver bandage. Ja, ja, det er bare regningen til... Så bare regningen til 6-9'er har du. Ja, nemlig. Husk, du skal betale, inden du kan komme til ind på Mac'en igen. Det er sgu også 6-9'er for. Det stemmer jeg så over Pettersen, og jeg sandt betaler lige snart. Wow, hvem skyder? Tror du, det er ND? Fantastisk, mange tak. Hvad er det for en amatør? Okay, jeg kan se, I er ude at svømme. Jeg kommer. Stop. Pedersen. Jeg skal også lige Førsum. Førsum er selvfølgelig. Pedersen, jeg har lavet en mule til dig. Vi er kæmpe syn. Godt arbejde. Pedersen, jeg har en gave. Bum bum. Så I skal ikke bruge hende på det. Jeg har en gave. Nej. Jeg lavede en gave til dig. Nej. Jeg må bare gerne tage det her mit genforsyn. Ja, det er sådan, det er meget bedre. Fordi lige en anden tager for den. Åh, hvem var der var langsom? Åh, Larsen, prøv at vente. Tak, Polle. Hej, Gikke. Hey, Larsen. Hej. Er det løst at sige, at du tog mig allerede genforsyn af D9, ikke? Man kalder mig Gokkeministeren, det er helt okay. Gokkeministeren, det er ham selv der. Det er ham selv der. Der er lige to magasiner der. Du sagde, at to regner var langsomt, der er genforsyn, ikke? Bare kæft, de drift i det lortebåd. Der er en helt derude, mand. Jamen, bare sige, at genforsyn er D9, ikke? Ja, hvad så? Skal du opsætte den bare for helvede? Hvad? Hvad så? Min sagt, han er gerne med opsætte. Ja, jeg ved det. Hvad er der? Ja, vi. Vi er jo på det. Og det er jeres, eller hvad? Jeg er i gang. Der er lav vand lige her. Okay. Så gider jeg ikke have den. Så gider jeg ikke have den. Og hvor er også parkeret så fint derhenne, jo. Hvornår fuck har jeg blevet ramt til noget? Vi har fået at vide, at vi er resten.
Mads? Ja. Jeg skal lige bruge din hjælp, du står ikke lave noget. Det gør jeg ikke, jeg skriver sms'er. Ja. Vi opsøger lige, henter den på derude. Yes. Hvad med den der helt ude vest på retningen 30-40 stykker? Jeg tror måske det er en fjendtlig en, men... Det er en af fjendens både, det var nok gennemhullet. Hvis du tager 3 nøgnes. Ja. Okay, tak. Nu er der indsigt på sten. Jeg har indsigt på masser af sten. Hvad fint tænker du på? Jeg har fundet ham. Han ligger i vandkanten og græder. Den der, oh my. Lige meget. Okay, Møller. Hej, hej. Skal vi noget mere, Møller? Hva? Skal vi noget mere? Nej, det var bare det. Vi er fucking langt hen, der vi. Skub. For helvede, Polle. Der var en anden, der blev sejlet med. Det var Santana, der blev sejlet med. Oh my god. Altså, de skal bare sejle langt ud og så fucking godt derude. Altså, jeg glæder mig lidt til, at Friis kommer med denne melding, når han er i gang med opsøget. Hvorfor er det, at det altid er anden deling, der gør sådan noget? Og den første ene, den anden gang. Nej, det der er Johnson sidder derude. Åh ja, Johnson sidder fucking fast på det Polle. Er det to nines, det her? Det er fordi Polle er så fucking... Ej, okay. Er der nogen, der streamer? Polle, der tænker... Er der nogen, der streamer her i nærheden? Fordi Polle er så fed, at den kender, mand. Jeg står på, når Polle hopper ind i. Vi er gået på grund. Nej, men der er bare opsiddet. Her, her, Madsen. Hey, den der kasse der, hvor kommer den fra? Ingen fucking idé. Løber det meningen, de tager fra vores? Er det ikke nej, to, det tror jeg ikke. Er det ikke to andre steder? Nej, det, nej, det er rimelig meget kodos genforsyning, det der. Okay, sorry. Det tror jeg ikke. Andersen, det tror jeg ikke, I skal pille ved det der. Det er nok lige den, der på at sælge. Jeg lukker lige kassen ind i container. Andersen, BS. 6 bælter, det må være nok. Det er KDO's genforsyning, det er ikke jeres. Jeg troede, det var 100%, men det var 2-9, det der. Andersen! BS. BS. BS, next bælte. BS. Hallo. Jesus Christ, hvad var det for en kat? Miau, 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 miau. Sådan, nu kan vi høre dig. Jeg har lagt billedet tilbage. Det er orden. Det her. P.S. Andersen, jeg kigger lige med dig på stop. Madsen og Morten, har I restocket på dyrtammer? Og 10 sekunder, så kan du rende igen. Hvad er sådan her? Jeg har også købt på ammunition nu. Der er ikke nogen, der gider at spørge mig. Nej, du syger, og du ældre. Det skal lige ind i blodet, så... What the fuck, jeg skulle have min duer, mand. Ej, det har du i hvert fald ikke. Og Madsen her, der har jeg kigget på. Nej, jeg har et par blå mærker. Jeg har nedkæmpet en fucking gruppe. Det kan jeg satme godt se, hvad du lavede. Jamen, der er sket det, at Løve sagde, at jeg tror, den blev nedkæmpet, så kiggede jeg ud, og så blev den våd. For gangen. Så er der hot potato, mand. Jeg kan få nogle bank. Ja. Du får lige noget saline af mig, og så er vi happy med dig. Yes. Med det her. Nej, du skal Møller, ikke pille, hvad mig, du lægger. Kigge på mig. Møller, nej, stop her. Nej. Stop ham. Nej, I skal ikke stå over på graven, okay. Det er respektløst. Hvad? Jamen, det er altså en grav. Løve!
Hvad ved du, mand? Au, jeg faldt ned af fucking anvæggen. Hvad har du i tasken? Jeg sidder igen på sygningsområdet. Møller, hvorfor pusser han din sko? Det ved jeg ikke, det er meget luksus. Og delayed. Nå, fuck, jeg skal ikke gøre dit ben. Nå, fuck det med dig. Pedersen, har du fuld banke på ammunition og forbindinger? Jeg er på ammo, forbindinger, ok. Jeg mangler... Du har godt det der, morgen. Du er ikke noget. Jeg mangler 5 liter salin. Modtaget. Har vi nogen sygehjælperkasser her, vi kan stjæle fra? Nej, hvis du tager tasken ud af den, så lægger der salin ind i der. Skulle ikke, hvis I ikke spørger modtaget. Den er du på? Fuck is Danek, Mac? Nej, jeg er bare Max. Jeg er ikke en kongedreng. Det koster i hvert fald mere, end jeg har hovedet til i hvert fald Lolander. Så er det sådan noget. Den er tabt, den kasse. 3 Mike. Gik der løbe over graven, mand. Fucking idiot. Den er blevet på graven her. Ringdelingerne rykker ud. Se Pedersen. I tømmer bare for alle de kasser, der er. Rest in peace. Jeg mangler mere salin, løv. Ja, jeg kan ikke mangle salin. Hallo, Pedersen. Ja? Nå, du har en mere fyr. Kan du spørge rigtig pænt, så jeg godt lige afgive dem. Nej, kun hvad der er i de 3 kasser. I min taske. Jeg har ikke flere plads. Ikke alt, hvad jeg har. Selv en gruppe, der ikke kan finde ud af at kæmpe. Der må være noget mere. Et eller andet sted, så ligger der en sygdom. Jeg var nede, kan man hele gruppe selv, men det er fint. Møller, luk røven, de var døde. Skal du bruge bandage eller en? Ja, jeg har nedkæmpet. Får lige 10 at være her. Tak. Kom nu lige. Værsgo. Så ikke helt alene, når du gjorde det. Jeg brugte, så har jeg skudt 7 skud. Nå, det er sygt. Ramte du sådan noget med nogle af de 7 skud? Ja, ja, så tog jeg. Okay. Det er for det rart at have mission, hvor jeg ikke er på kompagnien. Holy shit. Come out. Fuck en sværre. Kompagnien? Jeg tror jo, at man kompagnien er gerne misforstået, hvordan det ja, fungerer. Jeg er ikke på det, og det er rart. Jeg står bare hernede bagved, jeg ved ikke, hvordan det foregår. Best mission ever, eller hvad? Jamen altså, det er jo, jeg kan kun se positive ting. Jeg bliver ikke stresset at komme ind af, og jeg skal ikke høre på, på fucking Sundberg John. Sten, skal vi begynde at lægge det der kasse i, vi igen, jeg tror, jeg har taget? Jeg tager den Hornbøk, han er i til blot. Hvad tænker vi du? Godt. Altså, vi kan da godt lægge kasserne i, og så kan vi smide dem ud næste gang, vi holder ind, jo. Så har der... Ja, det var det, jeg tænkte. Så der var en bunke bunke, så kan vi... Se, hvor meget har du taget af de her? Kommer forhåbentlig vist tilbage lige om et øjeblik. Det håber jeg virkelig. Vi venter lige på... den dysk ud, ikke? Om, den er ikke værd at trække med, den der. Der ligger en task på jorden her, husk hvad der er. Lande lidt senere end de gør. Noget værd. Jeg tjekker ammo-kassen. En taske med her også. Ammo-kassen her, den er ikke noget værd at tage med. Den er heller ikke taget noget at tage med. Åh, der er dyseskud nok i til den her værd. Ellers skal vi tage med i vores egen i hvert fald. Ja, hvad det gør jeg? Jeg tager med den her dyseskud i vores egen. Tror du, det er det, Jensen sejler på noget der? Hvad? Tror du, det er det, Jensen sejler på et minefelt der? Ja, det er super. Det synes jeg er en fin idé. Vi sender en mulighed, ja. Tropper ud til Purple 3 for at sikre ud i Airfield, og så sender vi vores hotel. Madsen, skal vi have rykket nogle dysk ud over? Det var det, jeg tænkte. Er det her noget, den her der er, eller hvad? Ja. Vi kan også stemme den her, men det er lidt mere mindre vigtigt. Sådan bare lige her, så kan du bare lige smide over i. Hvem er det, der kommer ned bagfra? Det er fordi, I kun har 3 stjerner nu. Det er to buske! Her, det har vi ikke. Det er blandt andet, du kommer mig. Vi tager den anden. Coming bushes! Morten, bare så du ved det, at buskerne er vores venner. Buskerne? Skal du til at sige buskerne, eller? Jeg fucking skyder dig. Det er ret nudeløv. Det er en masse data, så vi klarer til at røge. Jeg venter lige på, at de er færdige med at rykke dyse, så skal den over i båden, og så vi klarer til at rykke det større. Ja, 3 minutter. 3 minutter? Ja, cirka. Jeg har ikke plads i tasken til at give 11 overhovedet, så... Jeg kan lige smide alt, jeg har i tasken her, så kan jeg...
Har du styr på det der? Så er der ikke lige hjælper med at rykke dysamotion over den kasse. Dys er flyttet. Jeg har ikke plads til noget, man. Så den burde være klar. Men jeg kan da godt lige give en hånd til. Hvor er det idiot? Hvorfor tænker du ikke den her tættere på? Det er da ikke hvad den vi er flyttet fra. Bare tage heat. Der er ingen grund til at tage røgen og alt det lort. Jamen det er også bare så har vi det, så kan vi smide noget i. Vi har jo sikkert været der før de andre, de er gået ind jo, så... Nogenlunde været der samtidig med 3-9. Ja. Der er ikke flere heat nu, der ligger 5 HE. Ja, det er fint, vi tager bare den der. Lad os få den op, der skal komme ud. HE er godt til både, hvad mener du? HE er godt til jungle generelt. Jeg er pøst. Godtårne. Bare se til, når jeg må rykke. Ja, jeg er bare i gang med at rykke så meget HE, jeg lige kan nå før løbe, han giver mig noget andet faldtopper. Men hvorfor tømmer jeg den, jeg lige har fyldt med dyseskud? Ja. Jeg så opsidig både der. Lad os komme videre. Ja, jeg må tage. Hold da. Du er good to go, Sten. Ja, jeg er i gang med at rykke. Gør du det igen, Morten? Ja, super. Boatmaster Morten. Sten oppe. Jeg tjekker lige de resten her, så burde jeg også forklare. Ja, fucking bare kom med. Bare kom med. Så vi har flået 4 kasser. Yes. Vi er klar nu. Vi sejler. Vi skal også lide en større enhed, det kan vi godt klare. Vi er vi bare smider efter de andre, ikke? Jo. Jo, jeg sejler lige en dybere rute, der er. Dybere rute? Fuck dybe ruter, dude. Vi skal bare... Vi cutter det close hele vejen, du. Altså, vi fastholder vores støttag godt. Slum. Kommer til støttag, kan jeg... Plus. Når vi kommer ned til støttag hold med gang, der fastholder vi bare, så vender vi med resten af 3-9. Hold da. Og så knipper vi den. Føj for helvede. Hvor er det gang? Altså, jeg gætter på, at de tog den følging lige omkring, hvor hotel 3-3 er det. Hvor er der sådan en drone op, når vi kommer, når vi ankommer? Vi er sådan en drone op, når vi ankommer. Jeg har lidt på fornemmelsen af Sundbergs droner der. Ikke bliver jammet af Mavic'en eller hvad? Streamer. Ja, Mavic. Jeg kan godt prøve, vi har Mavic's, så vi kan godt prøve at smide den op. Er det ikke svært for Sølberg at flyve en drone? Ej, man Charlie tager 4 op, jeg kan connecte til nogen. Han kan alt vi kan. Bortset fra, han kan ikke fucking, hvad det hedder. Du gik glip af noget forleden så. Han indrømte faktisk forleden, at der var noget, han ikke kunne. Ja, bare det han ikke kunne. Det kan jeg ikke huske. Jeg er ret sikker på, at jeg shadowblødte det, fordi han rent faktisk, du ved... Han indrømmede rent faktisk, at han var menneske. Jeg vil lige overveje, at jeg spiller penge der, hvis han køber handsker om lidt først. Ja, jeg tænker, der må eksistere folk, der kun der mangler den venstre arm. Nå, og så er der en Facebook-side, hvor de så sælger den højre, eller? Jeg tænker, at der er sådan en god måde at stå. Jeg mener faktisk, det er noget med, at der er et Facebook-community eller sådan noget for folk, der mangler kropshaløje. Udsat. Hvor de basically, du ved, de parer op i sådan grupper for at købe ting. Netop fordi, du ved, det der var en joke engang, og så var de sådan lidt, men hvad nu hvis, at man faktisk bare lige, du ved, splicede. Det er smart, ja. Du bruger seriøst for meget tid på Facebook.
Ej, jeg bruger meget tid på YouTube og TikTok. Ah, også det. Ja, hvis du overhovedet har været på Facebook, kan du få hvor lang tid der. Tænk mig, fordi du sejlede, så du sidder og scroller ned af Ersos. Det var forresten, røvfedt den måde, du lige satte Sundberg på plads på, da han kommenterede på Morten. Han kommenterede på Morten? Ja, der han var sådan, du ved godt, Morten bare sidder til Facebook. Og jeg sagde til ham, nej, han holder en sigt for. Ja, så du vil ikke have en at vide, at jeg blander mig ikke i hans sening, så skal han ikke bare tage. Præcis. Det var røvfedt. Har han brugt, tror jeg, så til YouTube-gør, eller hvad? Ja, han kom hen og sagde, du ved godt, han bare sidder til YouTube, ikke? Så sagde jeg, nej, han holder en sigt, ikke? Det gør han så ikke, kan jeg fortælle dig. Han holder en tæk, ikke? Det er sjovt. Han vil altid gerne have næsen i alt, men hvis andre begynder at stikke næsen i handen, så bliver han sur. Det er jo fordi, han aldrig bliver taget med hænderne i kagebadet. Ah, det er jo højt i kagebadet. Vil jeg kigge lidt længere højre? Og højre? Han højre. Ja, sådan der. Det gør. Kæft, du er god. Det er godt, han ikke har taget skud, når der er skud i her. Og så hvis du lige sigter en lille smule ned. Bare lige lidt mere. Lidt mere. Ja, det er vanlig. Stop. Det er vanlig, det er Thomsen. Det er... Hvem er der bare sejler i cirka derude? Det er Reese, altså ikke. I den her båd kan det sejle, hvad er det, vi snakkede om tidligere, men ikke kan sejle? Fordi, sigt lige lidt længere ned. Gutter, ved I hvem de der tosser er? Og så trykker du, og så trykker du på musen, Møller. Tryk på musen, Møller. Tryk på musen. Nej. Hvem er det, der fejler? Er det Pettersen eller hvad? Sten, er du okay? Jeg er okay, ja. Jeg har været nede. Jeg tror, jeg er den, der var nede. Mere koden. Jeg tror, jeg var nede sådan 5 gange. Og jeg har også kun en tredjedel af din hjernemasse, kan jeg tilbage se, som du søger på den der kast. Ja, det er den her, det går så galt, jeg ved. Altså, det eneste, jeg siger, jeg har bare armor på, okay? Jeg elsker, hvor tæt på, de var på at ramme øjne, der var stille. Hvad sagde Pettersson der? Sidste gang, der rammer. Så skal vi til at lege kylling, eller hvad foregår der? Det er en taktisk cirkel, det her. De kan ikke ramme os. Åh, det er nok galt. Jeg tror bare lige, at jeg lukker øjnene, for jeg bliver da godt dårligere, det her. Jeg vil bare lige sådan, inden vi bliver tippet dernede, det var ikke min skyld der, det var jeres. I burde vide bedre. Altså normalt har jeg brugt mig over de der 2-3 minutter der, men det er nok meget færdigt. Jeg var ikke sikker på, at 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 j
Altså, jeg prøver... Jeg kan høre hovedet, der var sådan... Åh, oh, shit! Men altså, brugte du slet ikke det der kamera, eller havde du foran til at se, hvad der er for på den? Jeg kan ikke se jeg noget. Jeg har klippet det. Nej, men den styler sådan der. Nede i dashboardet har du kamera, der peger fremad, du kan se men noget. Men det peger... Nej, det peger op i luften. Jamen, det der problemet, når du drejer så skarplæn, så stikker det af faktisk bare op. Flere kunne du, I guess. Flere kunne du, eller hvad? Hvad siger Løve? Ja, Løve han til gode. Arh, vi skal vel ikke bruge igen, hvis vi... Og det der, det er vores båd, ikke også? Bare sådan, nu er vi helt ja, vi har mistet vores dejlige lækre... Runde 2, eller hvad? Tusk og nok. Kommer I også her? Vi mangler på nogen. Ej, det er fint. Og UAV-tøbende mangler vi også. Jamen, jeg kunne bare... Jeg nåede bare at tænke, fuck. Det er fordi screenshot, og så bare fucking vores båd i det helvede. Jeg håber, at der er nogen, der optager det der. Ja, jeg optog det. Har bare hans hjertet blivet. Nå, nej, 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 angrebshold, vi kommer frem til L-sæt, Lydia. Fuck sake, lad være med til kommer hen til X-ray. Jeg kan gå om bagved, bare roligt. Fuck Lane, han er en nice fisk. Så er vi bare et angrebshold nu, eller hvad der sker der? Kan, så bare frem til Delta. Ej, nu har jeg ikke så mange korte mics, som jeg havde før, Løv. Nu har jeg kun 10 i stedet for 25. Vi tager ned, og så tager vi X-ray. Bare han vidste, hvad der skete. 9-8. Nej, det planen var sådan set, at vi gik ned og oprettede blokeringen nede i blå 1, eftersom vi ikke har flere genforsyninger. Skal jeg vide, hvad Moe har tænkt? Nå, så er sådan. Og jeg håber virkelig, Moe har fået det oprettet. Det tror jeg ikke. Det kan godt være, at de slet ikke havde hjælp vidst, hvad der foregik, at vi bare lige pludselig var døde. Kan du ikke lige prøve at skrive til ham, han så det op for? Jeg har stadig ham. Jeg svarer han. Han har ikke svaret nu. Han er offline på Steam, så han ser det nok ikke. Er der et hul i midten, eller? Ja, der er hul i midten. Nej, lige mod siden. Jeg kan ikke se noget. Kom her. Oj! Perfekt, Morten. Du er mere held på stand, eller? Nej. Jeg ved ikke, om du har set det, men der er et kamera på din venstre hånd. Ja, det nytter kraftedet med ikke noget. Nå, det eneste, jeg kunne se det der på, det var bare 3 tag og mere 3, men jeg kunne ikke se hullet. Hvad siger du, Møller? Må han så det? Klippede han det? Prøv lige at bede ham om at klippe det. Hvad skal vi have? Ja, det skal han. Afsæd. Går så mange skudsen, eller hvad gør vi? Han har ikke klippet det. Afsæd, amatør! Du kan ikke lige få ham til at klippe det. Kan han ikke nå det stadig? Rød, stop til hotel. Top, løv, løv, over til hotel. Ja, det bliver på vej. Vi har! Jeg skal ikke til at lægge igen. Løbet tid, skidestak, let's go! Der er nogen, der døde der. Døde Ulander? Der var nogen, der døde i hvert fald. Hvor er de henne af? Hvor kan de langt komme? Sød også, sød også. Bare ignorerføling, ignorerføling, det tager en. Vi kom bare på her. Det var røvgriner. Ja, Føling syd. Ja, bare vi skal over til hotel først, og så tager vi Føling. Vi skal ikke... Jeg kan bare høre Hornbæk, før vi collider med hverandre. Oh shit! Og så fucking springer alt fra. Altså det bedste ved alt det der, det var op til sammen. Åh, det her det går galt. Det her det går fucking galt, vel? Altså, jeg lukker øjnene. Ja. Okay, Føling fra drengen. I min fælde, vi går i, vel? Det er, at enemy. Gud, jeg er hårdt såret, Morten nede. Ja,
Han er snop. Nej, Morten er hårdt sort. Jeg skal ikke stikke hovedet op her, så dør jeg. Nej, det skal man ikke. Nej, nej, her er to. Frigør på den føling her, vi skal væk. Jeg er jokket lige pt. Nej, nej, her er to. Jeg er sydfra, jeg er checkfire. Morten, status på dig. Morten, status på dig. Jeg har det ikke sådan noget. Op til Young for hjælp ham, han er helt godt. Skud, du er så skud. Shell kan noget. Jeg er sammen med hotel lige nu. Vi har stadig en mand nede. Jamen altså, jeg har lige fået maskingeværskytten på taget af bygningen. Jeg tror, det er dem, der skal efter os. Jeg løber stadig nede, det er Morten, der har 0-9 markering. Stop. En af flyene letter skal skyde den. For sent. Møller og løber nede, fræk. Positivt. Ja, dreng, prøv. Træk jer mod Hotel 3-3. Larsen, vi skal bruge dig her. Vi har en mand nede, og to rimelig hårdt såret. Jeg har ikke lige mulighed for at trække mig lige nu. Mod Østdag. Jeg har ikke mulighed for at trække mig, jeg er hårdt såret. Modtaget. Andre, gå hen og prøv at se, om vi kan finde Larsen. Hjælp ham med at fikse ham, så kan han trække sig. Jeg har ikke mulighed for at trække overhovedet.
Vind. Vind. Lars, er du der nede, eller du står væk op? Nej, jeg har været nede mange gange. Åh, vi har massen her, skud op. Løver Møller, de er begge to døde. Okay, rykker bare videre så, eller hvad? Jeg er ikke helt sikker, jeg tror vi skal stille og roligt passe på med at komme for dybt ind i Altså jeg er sådan nogenlunde effektiv her, men tagene der. Der er to maskingevær. Jeg har skudt to, ja, tre skytter. Ja. En af flyene har lettet, og der er flere fly, men ja. Jeg har Madsen og Larsen på min nuværende position. Vi trækker os. Drenge, vi skal bagud ind i skoven. Hvor det skal være nu? Har vi Larsen med? Larsen, er du okay? Jeg hører mig ikke lige på radioen. Er status på Larsen? Jeg kan ikke høre ham på radioen. Yes. Larsen, er du okay? Nogen er et øje på Larsen? Nej. Ikke bind jer kamp, træk jer tilbage til fem forholdsvejen. De laver oprettet sysåret der. Fandt du ham? Nej, der er ikke nogen, der svarer på radioen, hvor han er henne heller. Ah, pis. Han er død lige foran os et eller andet sted, så. Ja. Vendru? Pendelsen, be like, kan jeg blive løftet rundt? Det er ikke langt, men ikke. Ræk tilbage til sysåret. Ræk tilbage til sysåret. Vi finder os ikke sammen her. Altså bagud igen for frigjort. Sysåret er længere mod nord. Han er ikke stabil nok til at rykke sig på, så der med. Jeg tager tornikere på højre. Jeg smider blod i dig. Jeg begynder at tornikere på armene. Ikke højre arm, ikke højre arm. Syd til vest. Hold højre arm åben. Højre arm åben, har det. Ja, den er lige lukket. Technical. Luk brystet og luk hovedet, så det er fint. Jeg åbner lige din højre arm, fordi jeg har... Godt gutter, hvis I skyder, så gør I noget forkert. Frigjør det ind i skoven. Rigtig os. Jeg har en mand nede lige her foran. Hvem har vi nede? Det er Madsen. Jeg kaster røg ud, så trækker jeg den. Jeg går på ham. Jeg støtter. Madsen, røg tilbage. Sikre! Sødt, gutte. Vej. Vældig. Jeg er oppe igen, jeg skal nå blod på et tidspunkt. Ja, vi kigger på det, når vi lige... sorry. Det her, det er bare... Den her træ her, det bliver sgu bare sydsåret. Det er stort nok, til vi kan lægge minimum 2-3 stykker. Jeg syr din bryst. Ej, fuck det, jeg er stabil. Bare få kigge, om der er nogen dernede, der ikke er stabil. Vi har ikke andre nede, ja. Den hårdeste. Ja, Madsen er stabil. Træk tilbage til sysåret. Lad være med at løbe frem. Syr du dit hoved, eller hvad? Jeg går på højre ben. Det er det, der gør, at jeg kan gå. Har det, jeg syr dit hoved. Gå på din arm. Godt, når vi kan, så trækker vi tilbage til den sysåret, der er markeret mod nord. Jense. Er du snart hernede? Ja, vi er på vej. Så vi er lige i gang med at sørge for, at folk de rent faktisk kan løbe og ikke bare gå. Vi forventer så at være mobile om to mark skift. Syr dit ben. Hvorfor hedder nogen kanikere af? Så vi kan rykke. Nå, kan Randløv, jeg løbe helt klart til ryk? Godt så. Randløv, OK. Nej, jeg rykker Larsen. Lane OK, perfekt. Og super, vi frikker, Vi har brug for Pettersen ned til... Det har vi, ja. Det er... Vi rykker,
tilbage. Abel, Rosny. Ja. Skal vi rykke tilbage til hotel 3-3, eller skal vi rykke noget mod Blå 1? Jamen, jeg kan jo selv vælge. Det kan jeg også, men... Der er syre på Hornbæk, han skal spise ben. Jeg tager... Tager du Hornbæk? Ej, I sidder bare looter. Resterende optag sikring mod vest og syd. Kun om vi holder den ud syd, så skal vi også have en egen tag sikring ud... Så har du min fulde del opmærksomhed. Jeg får bare 1000. Der er ikke nogen til at starte med det. Tak for det. Jeg vågner ikke om, om jeg selv, hvis jeg går ned med det her. Jeg tager den vest. Jeg vil bare lige sidde, jeg sidder på den anden side af træet. Godt, første sektion, hvis man keder sig. Jamen det var... Vi overtager dem lige. Jeg har kun råd. Skal optage sikker mod vest. Jeg har nogle såre tilbage til sikker mod vest. Det er det, der havde jeg på 100%. Han lavede mig også pose på min sår. Jeg sidder lige med sådan der 60 meter. Han lavede jeg godt lidt på noget fod også. Bare hold ud vest. Madsen. Anders, ja. Du er i gang med Andersen. Yes. Jeg er i gang med Andersen. Vi holder bare sikkert ud ved syd her. Yes. Jeg er nødt til et dyskud, eller så... Jeg er i gang med at blive behandlet. Ja, det er fint. Jeg kigger på. Du har Madsen. Morten, hvor meget dys har du? Løve. Løve, du respawner, ikke? Du er godt. Ja, respawner jeg helt godt. Jeg kunne da bruge, der er ikke nogen, der sidder yes. Så du lige kigge på mit blåmærk, pain, hedder det. Bare nogle painkillers, så er du god. Jamen, jeg har ikke painkillers på mig. Nej. Det er derfor, hvis han lige kunne kigge på mig, men han løbet. Skal der Young, der kom lige der? Det var det nemlig. Jeg holder sikring. Øst. Optag min sikring. Øst til sydøst. Du rykker bare nedad, lige til terrænet derinde. Lige spredt over den, så vi er klar til at gå nedad samme vej. Nej, måske. Du har spredt over den, sylle retning, vi skal ned mod blå 1. Ja, det gør den nemlig, så... Andersen, alle er OK, du kan klare til at rykke dig. Modtaget. Vi blev engageret af en patrulje i... Spredt over den, sylle retning. Og sten, han. Sten, kan du ikke trække noget til os? Sidder. Stag 7, hvis der er. Hønter du det med spredt over den, sylle retning? Jeg prøver. Jeg er tilbage i felten. Jeg er ved Elsat India på vej ned mod jer. Og så vi er bare på vej ned mod Blå A. Har stille og rulle frem mod ham der. Det er jo blevet pavlet derop. Det gør vi.
Okay, løv. Ja, løv er nede, og Larsen nede ved 2-0. Du meld dig op, Møller. Løv er op igen. Nogen der kan finde Morten, han er nede lige her ved mig. Jeg slapper. Overraskende godt fra det, jeg holder sikring. Ja, jeg tror, der er mange forår hernede. Følge. Lars og Morten er begge to nede, vi skal finde dem. Ja, over mig, bagved der til højre. Ja, vi har to mand nede her, Larsen og Morten. Jeg kommer og hjælper dig med Morten. Ja, du er ikke lige bag træet her. Ja. Pedersen, jeg trækker en mand til dig. Ja, herovre til mig, herovre til mig. Din venstre, din venstre. Og der. Hvorfor se? Op bag træet, jeg sikrer dig. Bare kom. Herind, og så ind bag træet højre. Løs. Eller få lige fundet noget hardcover. Ja. Det er en fucking lortet træ, der har. Din højre. Ja, yes, perfekt. Vi har en til en mand herude. Ja. Jeg går på ham. Larsen, unconscious. Stabil. Yeah. Ramt alle lemmer og ekstremiteter. Hvem er det her? Det er kun Larsen. Nej, Møller er også nede. Ikke Møller, Larsen, Møller. Morten. Nede. Andersen, Airfield skal tages nu. Ja. Det er gerne. Vi kan vente helikopter på vej ind. Ja, plus. Kan vi trykke alle mand ud? Lander, er du klar til at løbe? Jeg skal ind på CPR herovre. Jeg har brug for 30 sekunder med. Modtaget. Lige så snart du kan, så slut op på os. Vi går bedst på ud for at prøve at hjælpe vores venlige styrker, der vil lande nu. Ja, jeg har Larsen unconscious, unresponsive. Jeg går på CPR. Pedersen. Hvis du smider noget blod i Morten herovre, så kan jeg gå på CPR i stedet for. Ja. CPR, det tager... Ja, så kommer jeg over til overtagelsen. Ja, sted til 7 sekunder, så skifter vi lige. Jeg tager en mere, og så skift. Bare lige tage hans puls, inden du begynder at trykke på hans bryst igen. Ja. Han tåler højt bedre. Hvor længe? Andersen, opdatering. Du har to mand nede. Larsen er lige kommet op. Jeg går på Morten. Jeg begynder bare at syge mig selv. Ja. Hvad siger vi her? Check blod. Han skal have CPR-blod. Drugs. Heart rate. Han er fin på heart rate. Gutter, jeg kan lappe mig selv. Der. Godt. Jeg giver ham noget blod, og så kører vi på. Kigger du på en tode? Jeg styrer på det her. Ja, happy. Bare ryk ned til Andersen. Hvor så er jeg tænker? Han skal have noget blod, og så skal han stille roligt op ham her. Jeg skal lige få noget blodtryk, så jeg kan give ham epi, ellers så får han lige lov at ligge lidt. Pedersen, jeg kommer med en såret med her. Jeg ved ikke, hvad status er på ham. Modtaget. Fint. Smid ham. Jeg tager ham. Han ligger her til din venstre. Sten. Ja, det er Sten. Har det. Critical. Check puls. Heart rate. Sæt til det sidste sår. Ornbæk er stabil. Ja. Ornbæk er stabil. Han burde vågne lige om et øjeblik. Godt. Pedersen, hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå på Sten? Jeg giver ham bare lige noget blod, så vågner han op lige om 2. Om du vågner. Kom Morten op der, var der en der fik Morten op? Han puster ham i røven. Super. Det kunne jeg sat med mærke der. Jeg kigger lige noget blodtryk igen, og så vil jeg om han kan tåle en epi. Ja, han sagtens. Så får han sgu lige noget af det. Hej, en af dem. Stenhård, giv ham en epi, mand. Han jeg kan lide det. Ja, der kom han. Kraftedeme så. I skal gå nu. Er det horny det her, eller hvad? Nej, han er civilized. Vi venter bare.
og Hornbæk, ja. Hornbæk, han er der styr på. Hvis han er kaldt sig ned og opsætter dernede nu. Så, godt, gutter, vi efterlader Sten, fordi han vejer for meget, og så rykker vi ned og opretter blå en. Jamen, jeg har syg. Nej. Sten er altså op igen, men kigger bare i rande. Vi skal lige god spredning på, gutter, for jeg har så ikke det der fucking spasserende 5 mm i år. Eller vi skal sådan snude syd og øst. Har det. Oh my god. Jeg fik lige en bolle mig i hovedet. Ah bro. I blev fucking slagtet af en fucking... Det er bare fucking ja.